Det er i hvert fald Lukas, der tager den her. 5% bliver så sat i gang her, og det er endnu en gang Kasper Olsson. Det er manden med det samme lille smil her, der giver den max gas. Det er Rasmus Kipper på en af det lille Jakobs kredbold. Og det er med den meget høje fra. Men det er altså Kasper Olsson. Fortsæt kæreste på Rasmus Kipper, kommer ind om her. Rasmus Kipper, det er nødt til at få pas på her. Det er stadig en anden gang her. Det er Rasmus Kipper på en lille begge to. Det er Rasmus Kipper lige nu. Kan Kasper Olsson komme tilbage, eller tager Rasmus Kipper ud af det her? Lige nu er 66. Ja, det er super. Rasmus Kipper tager den her, og Kasper Olsson 10 meter.